Det umage fællesskab mellem Danmark, Grønland og Færøerne er udfordret. Mange grønlændere og færinger føler, at Danmark stadig har for stor indflydelse på deres samfund. Og de ser nye perspektiver. Klimaforandringer og globalisering åbner for nye handelsruter, olie, mineraler og indflydelse. I flere hundrede år havde Danmark uindskrænket magt over Grønland og Færøerne. Men trangen til selvbestemmelse har længe trængt sig på. I denne serie fortæller vi de seneste 300 års historie om mødet mellem fangerne, missionærerne, kongerne og fiskerne. Er der stadig grundlag for et fællesskab? De første år af 1800-tallet var barske ved det danske kongerige. Under krigene mod England gik flåden tabt, og København blev hærget af bombardementer og brand. Den danske stat var nær bankerot, og kontakten til Færøerne og Grønland svandt til næsten ingenting. Ved fredsforhandlingerne i 1814 måtte Danmark opgive hele Norge. I virkeligheden var Danmark den største taber i Napoleonskrigenes Europa, hvis man måler i areal, det mistede. Men hvad man ikke mistede, det var Island, Færøerne og Grønland. Og de ville jo egentlig have været logisk, at de var glædet med Norge. Øerne i Nordatlanten var gamle norske skattelande. Men i fredsaftalen blev det skrevet i parentes, at Grønland, Færøerne og Island forblev en del af Danmark. Storbritannien var ikke interesseret i flere kolonier. Man så ikke erobring af områder som en gevinst, men som en omkostning. Og derfor var det en fælles svensk-britisk interesse at lade det forblive hos den danske konge, fordi det var en svag magt. Og det vil sige, at det danske rigsfællesskab er et resultat af svaghed. Det ludfattige Danmark havde nu ene ansvaret for Færøerne, Island og Grønland. Det var ikke en gevinst, Frederik den 6. havde brug for, men nogle få år senere vendte billedet. Kolonierne i Grønland begyndte langsomt at give penge. Der sker nemlig det, at Europa i 1820'erne råber på energi. Og energi, det kan man blandt andet få fra Nordatlanten. I sælolie kan man jo brænde, og det kan man omsætte til belysningsenergi. Så sælolien, eller træn, som er det store importvare fra Grønland, kommer jo nu igen til København og bliver solgt på børsen i København til stadig højere priser. Og der sker det bemærkelsesværdige og i Grønlands historie indestående, at i en årrække fra ca. 1820 og frem til 1860'erne, der giver Grønland et bragende overskud. Sælfangsten var blevet en lille guldgruppe. De grønlandske sælfangere havde perfektioneret deres fangstteknik gennem århundreder. Det, der er specielt ved sælerne, er, at det at fange dem, det er ikke nogen let sag. Og derfor er man i den grad afhængig af den ekspertviden om, hvordan man gør det, som den grønlandske befolkning, både før og under kolonisationen, i den grad var i besiddelse af. Og der har vi en situation, hvor man, for nu at bruge en spidsformulering, kan sige, at den grønlandske befolkning kunne ikke undværes, hvis man skulle udnytte landets rigdomme. I Afrika og Vestindien stod Danmark bag en omfattende slavehandel. Men grønlænderne blev ikke gjort til slaver. Inuit var uundværlige i Grønland, set ud fra den danske kolonimagts synspunkt. Man må ikke glemme, at det ikke kun var for deres mørke hårs skyld, at man førte en beskyttende politik i forhold til lokalbefolkningen, og absolut ikke gik i krig med dem eller fordrev dem for noget som helst. Det var også, ikke mindst, fordi man simpelthen ikke kunne undvære dem, hvis det skulle være en eller anden form for økonomisk mening i det hele. På
På Færøerne spirede en ny national stolthed. Færøske lærte beskrev naturrigdommen, de udviklede et færøsk skriftsprog. Og da den unge danske læge Peter Panum i 1846 kom til at sige noget nedsættende om færingerne, mødte han voldsom modstand. Han reddede talrige færinger fra at dø af mæslinger, men det formildede ikke hans kritikere. Han skriver retlian nagrænlia en af støvelysninger af det første samfund i 1846, som ikke bare snudes om mæslinger og medicin, men eisne om hvordan vi føringer levt. Han får eisne ind mentalt ind i høtten, at la løse mentalt hvordan føringer er. Og nævne med andan, kan jeg sige kanskje om sinne støvner, så falsk som en eisne om sinne sjuke. Og sige til at ångestens i heimen er det snakfag som er sinnesvæk. Panum skrev: der er måske næppe et land, ja måske ingen hovedstad, hvor sindssygdomme er så hyppige i forhold til folkemængden. Færingerne lider, skrev han, af stille religiøst vanvid. Man har fået en ny selvfølelse, og så kommer der sådan en arrogant læge til færgerne og skriver, at de spiser rådden kød og er sindssyge. Og det var et billede, som kolliderede med færingernes eget billede af sig selv. Panum bliver så angrebet voldsomt, jeg tror, der er 9 læserbrev i danske blade. Og nogen har kaldt det for et litterært overfald, simpelthen. Altså, der er faktisk nogen, der lover, at vil give ham bank, hvis de møder ham. Her har vi en lakmusprøve. Her har vi simpelthen en prøve på, at der er altså opstået en ny færøsk identitet. Der er altså opstået et nationalt selvbillede. I 1846 kom den danske kronprins Frederik til Færøerne. Kongehusets første besøg. Her er han med til grindefangst. I Danmark var en ny grundlov på vej. Spørgsmålet var, hvilken tilknytning Færøerne, Island og Grønland skulle have. Det, der er vigtigt, det er at finde ud af, hvilken status har det område. Er det jo bare danske? Føler det sig som danske? Færøerne er en del af den her store nordiske bølge. Derfor er det færøske folk værdigt til en højere status, muligvis, end man måske vil tilskrive Grønland. Også i Grønland voksede selvbevidstheden. Stadig flere gav udtryk for utilfredshed med forskelsbehandlingen. Så når uger træffer sin nogle som ikke nivåer når i lønne, at du finder sin næste nægtet. I midten af 1800-tallet genopstod grønlændernes egne savn på tryk. Kunstneren Aron fra Grangæk gav fortællingerne farve og liv. På opfordring af grønlandsforskeren Henrik Rink, der tilskyndede alle til at nedskrive deres gamle historier. Da det går op for ham, hvilken rigdom grønlænderne har at øge sig af deres egne traditioner, så er det, han siger, at grønlænderne lever jo et hemmeligt liv, som europæerne slet ikke kender, selvom de lever hele deres liv iblandt dem. Et skjult liv. Og så vælter det jo ind med manuskripter. Arons tegninger gav myterne og savnene fornyet kraft. Så Aron bliver fuldstændig opslugt af, hvad fanger traditionen var. Det er at ture fangsten. Det lyder så nemt, men man skal prøve at forestille sig at gå ud efter en hvalros i det der lille bitte spinkle fartøj, en kajak er, suret sammen af nogle pinde og noget skind. Der sidder man så der med sin pagaj og en harpun over for en kæmpe hvalros eller flere af dem. Ikke? Altså den styrke, der har ligget i at ture og ville det, og ville opretholde livet. Det er den sejhed og styrke, som det nok er allervigtigst for dem at bringe frem, fordi den jo stadigvæk er nødvendig i det samtidige samfund. I 1861 grundlagde Henrik Rink og hans grønlandske kolleger Grønlands første avis.
Det gav yderligere næring til grønlændernes tanker om deres egen nation. Det samler nyheder, det samler information. Det informerer grønlænderne om, hvordan de hænger sammen i den øvrige verden. Hvad er Europa? Og så bliver det også et bindeled mellem grønlænderne, som jo sidder meget isoleret i hver deres lille koloni. Så det bliver jo virkelig en åndelig grøde for befolkningen. Kongerigets nye grundlov gav færingerne ret til at vælge to medlemmer til rigsdagen i København, og det færøske mere beskedne lagting blev genåbnet, dog kun som rådgivende for rigsdagen i København. Færøernes første medlem af rigsdagen, Niels Winther, der havde studeret i Danmark, var ikke tilfreds. Det, som han var kritisk overfor, at der skulle sidde fire danske embedsmænd i lagtinget. Han ville, at der kun skulle være folkevalgte færinger, som skulle sidde i lagtinget. Niels Winther ønskede også kongens monopol på handlen helt afskaffet. Tøyvalda så øyla nej og Niels Winther at sætte hålet til tjætje, til debatten, at handlen måtte avtækast for at få frem på det første samfunnet, så var det nej at færger fik frihandel. Kongelig handlen var lukket som en sådan bremseklosser som gjør det til at færger ikke kunne slippe at menne sig, ikke slippe at udvikle sig. Niels Winther havde studeret i København, og han havde set, hvordan en moderne presse kunne bruges politisk. Så laver han en færgernes første avis, Færingetiden, som skrev på dansk. Han bruger samme tone, som han havde lært under sin ophold i København. Så lidt sarkastisk, lidt pågående tone, og han angriber embedsmændene. Og det var man ikke vant til på ferien på det tidspunkt. Niels Winther kaldte embedsapparatet og monopolhandlen for en rådden maskine, og så skrev han: Vi ville imidlertid håbe, at den orm, der er i handlens finer, snart vil forplante sig til de andre varer og fortære hele denne forældede handelsindretning. Vi ønsker derfor inderligt, at monopolhandlen må synge på sit sidste vers. I 1855 kunne Niels Winther høste en markant sejr. Det danske handelsmonopol blev ophævet. Til gengæld var det færøske sprog stadig forbudt i både kirken og skolen. Og kampen for sproget fik ny næring, ikke mindst her på Regensen, kollegiet midt i København. 1876, der holder de færøske studenter i København deres første fastelavnsfest, hvor de har digtet fædrelandssange til. Budskabet var, at vi har noget særligt i det færøske landskab. Nu skal vi synge om det på færøs. I modsætning til, man havde sunget danske sange om grønne lunde og jeg ved ikke hvad. Her begyndte man at beskrive det færøske landskab. Fjellene og havet. Og det gør man på færøsk. Folk de opdagede, at hvis vi beskriver det på den her måde, så kan vi synge det, så fænger det, og så er det vores. Man tilegnede sig landet på en helt ny måde. Anden juledag 1888 samledes de nationalt sindede færinger i tinghuset i Torshavn. Nu er tiden kommet. Nu er det op til os selv, om vi vil bukke under, sang de. Der blev ligesom blæst til national samling. Nu skulle man undervise mere i færøsk, man skulle skrive færøsk osv. At sproget og kulturen skulle komme ud af den her slummer, som man anså, at man havde ligget i for lang tid. To søskende, storbonden Johannes Patusson og hans søster Susanne Helena, var blandt hovedkræfterne. Hun skrev det allerførste færøske skuespil på færøsk. Hun ville have, at kvinder og færinger udviklede sig her. Det var jo et erklæret mål i færingforeningetiden her, at man skulle kigge ud og se, hvordan man kunne bruge det på Færøerne. Året efter julemødet åbnede den første højskole på Færøerne. Fiskerne og fåreholderne mødte nu deres eget sprog, også i aviser og romaner, men tilhørsforholdet til Danmark splittede den nationale bevægelse. Her får pastane sundt. Tøj blev tvær flokker stavnager, der var selvstyrsflokkeren og sambandsflokkeren. Og så blev færøske politikker til som et ørsligt af hans konflikten.
hvordan nek skulle vi være sammen med Danmark, eller skulle vi kanskje huske om at færre en helt annen vei. Halvdelen af færingerne var glade for det tætte forhold til Danmark. De ville endda beholde dansk som hovedsproget i skolerne. Ta en dansker kjenslemaler av herre, som heter Nina Bank. Hun var sosialdemokrater, og hun husker seg selv hjem til det mest naturlige av ødlån, at føreste lærere tåsa føreste skolebøttene. Men nu sier Nina Bank, i alt vi skulle sette en lov, sette lovene at føreste er undervisningskamale førre. Og hun legger så til oppskottet fram, men proceduren var han at oppskott ur Danmark, som hørte vi først, vi skiftet at gjøre skuldt, og i lagtingen i førjen til området, og ta her i samband med Marilotan, og det ble ny stemme i førjen. Johannes Paterson blev fra begyndelsen leder af selvstyreflokken. De ønskede ikke løsrivelse fra Danmark, men et opgør med de forstokkede danske embedsmænd. De ville mere færøsk selvstændighed, og ikke mindst færøsk sprog i kirken og skolen. I slutningen af 1800-tallet faldt efterspørgslen på spæk fra sæler og hvaler fra Grønland markant. Tran til belysning havde pludselig fået konkurrence. Der bruger man for første gang med succes i Pennsylvania og opdager en oliekilde, og i løbet af ganske få årtier, så har olie, benzin, petroleum udkonkurreret tran som til belysning i de europæiske byer, og trænpriserne falder til stort set nul. Grønland oplever en katastrofe, hvor levestandarden tydeligt falder, og falder markant. Nye indtægtskilder måtte udvikles. Foravl i Sydgrønland og især fiskeriet tog fart. Omlægningen fra fangst til fiskeri rykkede hele samfundet videre ind i det moderne. Vi nær du når min gang altså du når mig også når han når du som i nu jeg tager en sund nytrop. Er det så godt at kigge til dig så nær du til sin besidning nær der er du almindet am sydgrønland sydgrønland til at jeg også siger grønland at jeg også kan når mod han når du som sund nytrop. I nu at du er sådan når du sådan og har tænkt resten af det på. Vi nær du når min gang er så du når nu kan du er når mig kasser sig når du kender kender uden nu nappet uden at du når jeg du når du am sunnu trætas og inden jeg tæt trætas der. Med det moderne fiskeri voksede selvbevidstheden yderligere både på Færøerne og i Grønland. I 1914 udkom den første grønlandske roman, og fra den lille bygd i Slumiut udfordrede en fattig fisker, Peter Gundel, den herskende forestilling om, at grønlænderne var mindre civiliserede end danskerne. Det her billede er taget den 2. november 1929 i Peter Gundels stue. Han har komponeret det sådan, som han gerne vil vise sig selv. Som et dannet, skrivende og samfundsengageret menneske. Han sidder først og fremmest jo mageligt tilbagelænet og læser en bog. Han har omgivet sig med ting, som viser den her kombinerede grønlandsk og europæiske kultur. Symaskinen, som har skaffet familien indkomsten i så mange år, harmonika osv. Billeder på væggen fra de magasiner og aviser, han får op fra Danmark. Sukkerskålen, kaffekoppen. Alt sammen ting, som vi synes er fattige. Men for Peter Gundel bliver de tydelige beviser på, at han er et dannet menneske. I stedet for de repræsentationer, man på den tid altid så af grønlændere som eskimoer, så viser han her, at det er fortid. Den moderne grønlænder er her, hvor han er nu. En paterfamilias i sit eget hjem, hvor det er ham, der sætter rammerne og bestemmer. P.
Peter Gundel skrev talrige breve, artikler, noveller og udkast til en roman. Gundel går ned i detaljer og beskriver i hverdagssituationer, hvordan grønlænder bliver udnyttet af danskere. Det er en historie om, hvordan en dansker lader en gruppe små drenge arbejde en hel dag, knokle med beskidt arbejde med at rense fisk. Og da de tror, de skal have betaling, så åbner han sin skrådåse og lader dem tage hver et stykke lakrids. Altså det er nogle historier, som i den grad modarbejder fortællingen om, hvordan danskerne altid udelukkende tager hensyn til grønlændernes ve og vel og regerer retfærdigt. Han er simpelthen rasende over, at der ikke gælder de samme forhold for grønlænder, som der gælder for danskere. Peter Gundel forsøgte at klage til den danske konge, men klagen blev bremset og nåede aldrig kongen. I stedet irettesatte landsfogeden i Grønland straks Peter Gundel på skrift. Jeg vil indtrængende råde dem til for fremtiden at føre en bedre vandel, og hvis ikke de gør det, skal jeg nok sørge for, at det herfra bliver indberettet til hans majestæt, hvilken dårlig person de er. Heller ikke Peter Gundels roman blev til noget. Manuskriptet blev bremset. Knud Rasmussen stopper Peter Gundels roman og siger direkte, at han føler, det er bagvaskelse. Og det handler om, at Peter Gundel ikke forstår det, som andre intellektuelle grønlændere ved den her tid mestrer til fuldkommenhed, nemlig en vis grad af selvcensur, sådan at de får sagt tingene, men de siger dem ikke på linjerne, de siger dem mellem linjerne. Man skal også være klar over, at der var meget på spil lige præcis i den her tid, hvor Danmark har meget brug for at opbygge sit billede udadtil af en koloniadministration, som sker med grønlændernes samtykke. Det er på det her tidspunkt, hvor man dels har en begyndende konflikt med Norge, hvor Norge mener, at de har retten til Nordøstgrønland. Og det er også ved den her tid, hvor man begynder at skulle legitimeres som kolonimagt ude i verden. Danmarks ejerskab til Grønland var stadig til diskussion. Der var især i forhold til Norge det problem, at på den grønlandske østkyst, der var der også fra gammel tid norske fangststationer. Og det førte igen til, at en norsk fangstmand i 1931 affyrede sin bøsse i luften og erklærede Østgrønland for norsk. Norge krævede et vældigt stykke af Nordøstgrønland. De kaldte det Erik den Rødes land, og først efter 2 år faldt dommen ved den internationale domstol i Haag. I 1933 fik Danmark rettens ord for, at hele Grønland tilhørte Danmark. Domstolen anerkendte Danmarks vedholdende tilstedeværelse i Grønland. Her understregede ved det første kongebesøg Christian den 10. i Grønland i 1921. Også de danske polarforskers indsats talte med. Knud Rasmussen, den største af dem alle, var allerede dengang verdensberømt. I 1930 rejste statsminister Thorvald Stauning til Grønland og Færøerne for at styrke forbindelserne. På Færøerne havde selvstændighedsbevægelsen fremgang. I Thorshavn besøgte Stauning lagtinget, men det blev ingen succes. Johannes Patterson og selvstyreflokken boykottede mødet, fordi Dannebrog vejede fra lagtingets tag. Stauning udfordrede færingerne. Han foreslog en folkeafstemning om løsrivelse fra Danmark og skrev i sin rejseberetning. Man kan ikke nyde fællesskabets fordele og dog være fri og uafhængig af den anden part i fællesskabet. Der komiske været her, at etter alle demokratiske opskud, der blev faktisk vræket af det første sjølstyret og Jens Patterson. Og der er sjovt, at han vidste, at hvis man
skipa fyrir en sånn er folk atgur fyrirjum 1923, så jeg meir lúti að føringum valgt að høyra til Danmark. Det jo verið en vannlukka, så det blei jo ikke folk atgur. I 1930'erne var færøernes økonomi nær kollaps. Tilskud fra Danmark var livsnødvendige, og tanken om selvstyre blev midlertidigt lagt på hylden. De rige på færøerne tørrede omkostningerne af på de fattige. Der så de, hvad omkostningen kan være ved eget selvstyre, når de rige både er dominerende og sidder på retsvæsenet. Så de blev varme tilhængere af rigsfællesskabet eller enheden med Danmark, som en beskyttet i en klassekamp. I 1937 blev sprogstriden endelig løst. Et flertal for færøsk i skole og kirke faldt på plads både i København og Thorshavn. Den her berygtede paragraf i skoleloven, der sagde, at man skulle undervise på dansk, den blev annulleret i 1938. Der blev undervisningssproget færøsk, og færøsk blev et helt almindeligt obligatorisk fag på skoleskemaet fra første klasse af. Kampen for det færøske sprog kronede med held, nemlig med indførelsen af færøsk kirkesprog i kirken. Så Gud begyndte altså at tale færøsk på færøerne i 1930'erne. Sprogstriden var løst, men da 2. verdenskrig nærmede sig, stod fællesskabet mellem Danmark, Grønland og færøerne over for en række udfordringer. Island var blevet selvstændigt i 1918. Man plejer at sige 1944, men den reelle selvstændighed var i 1918. Der var så fælles kongemagt og fælles udenrigspolitik. Så rigsfællesskabet i den gamle forstand var under opløsning. Og spørgsmålet var så, skulle færøerne gå den samme vej eller ej? Det, som optager de uddannede grønlændere, den grønlandske elite, det er ønsket om at få Grønland med i den moderne verden. De har købt danskernes historie om, hvor langt foran danskerne er på alle områder, og de ønsker Grønland bragt på omgangshøjde. De deler en fælles vision om, hvordan Grønlands fremtid skal se ud, hvor Grønland er inkluderet i den moderne verden på lige vilkår. For det er problemet på det her tidspunkt, at danskerne holder tilbage, og grønlænderne vil moderniteten og fremskridtet. Danmark tøvede, og med udbruddet af 2. verdenskrig mistede Danmark for en tid kontrollen over Grønland og Færøerne. Forholdet mellem Danmark og de to samfund i Nordatlanten stod over for de mest vidtrækkende forandringer i mange år.